Jeg hedder Katrine Windfeldt, og jeg er pianist, og så er jeg komponist og arrangør. Og så har jeg mit orkester, Katrine Windfeldt Big Band, hvor jeg så skriver al musikken og arrangerer det for de her 15 musikere. Når jeg sådan kalder mig jazzmusiker, så er det fordi, at det er den genre, hvor jeg føler, at jeg har størst mulighed for at udtrykke mig mest nuanceret. Der er jo bare sådan en enorm klangrigdom og forskellige rytmer, og der er sådan, det er bare sådan en enorm palet af farver og muligheder. Og det med, at man aldrig spiller samme version to gange, det synes jeg er rigtig tiltalende. Jeg synes, det er vigtigt, at min musik står frit til fortolkning. Målet er jo, at folk selv skal få deres egne billeder og selv adoptere det nummer som noget, som er et soundtrack til deres liv. Et af mine nyeste numre, det hedder Road Movie, og det er et meget melodisk tema, som bygger på sådan nogle ret klare klange, som er genkendeligt for ens ører, også måske for folk, der ikke lytter vildt meget til kompleks jazzmusik, men det er sådan ret i ørefaldene. Og der kan man se på titlen, altså Road Movie, det er jo sådan et eller andet filmassociation. Så Road Movie, selve ordet, der er jo så både det, som jeg sagde med movie, altså noget med nogle billeder, man ser noget visuelt for sig, og så det der road, det er jo noget, der bevæger sig. Så titlen har både noget statisk og noget dynamisk. Jeg synes for det meste, at vi har en fantastisk publikumsopbakning, men det er jo også et eller andet med, at folk er ikke så vant til at høre et stort orkester spille. Altså det der med, at der er 15 mega fede musikere, der bare fyrer den af samtidig. Det tror jeg bare, at det kan ikke undgå at gøre et indtryk på folk. For mig er det at spille musik og skrive musik, det er at give sine følelser et hjem. At uanset om man har oplevet noget hårdt eller noget dejligt, så kan de følelser bruges, og de kan omsættes i noget kreativt og kunstnerisk, som alligevel ender med at blive noget smukt og meningsfuldt.